gør hun ikke? Skal jeg holde den? Hallo? Hvor fedt, mand! Det er bløde. Det var blødere. Tag det. Nana, holder du på kage? Nana, det kommer på Facebook. Det kommer på Facebook. Jeg er blød. Ja, prøv lige at bære, Nana. Du skal bare skrive, at vi skal lave det på. Nej, jeg har ikke lyst til at gøre det. Nej, det er fandme. Okay, nu bliver det lige... Jeg kan også holde. Nu bliver det lige snart. Nu skal vi se, hvad det er. Nej, kom her. Det er nemmere, når du ligger med. Lad være, Nana. Hold. Og du kender alle, vil du ikke forklare teknikken? Hvad? Vil du ikke forklare teknikken? Jo, det er, at du skal trække luft ind. Og så du trækker luft ind. Det er ligesom med blækken på det ud. Okay, lad dig få det stille. Hold. Du har ikke nogen for det. Altså... Du skal have en mikrofon, hvad det ligger. Nej, hallo? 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 Opstår du? Jeg kan lige at bolde dig. Og så ender det med, at Jeg kan lide at bolde dig. Jeg kan lide at bolde dig. Jeg boller dig nu.